E-Cooking har et bredt udvalg af masker, eller et lille udvalg, det der står her. Og masker er jo det, som man kan se på huden sådan øjeblikkeligt, når man har brugt det. Vores masker er dermatologisk testet, de er veganske, og det fremgår på hver produkt, om de er med eller uden duft, og dermed også, om de er allergicertificerede. Vi er jo rigtig glade for hyaluronsyre i e-cooking, og det er der en masse af i de fleste af dem. Og så er der derudover nogle af dem, jeg kan nævne, er mælkesyre, der er zinksalte, og der er også ler i vores lermaske. Så det er masker, som vi i den grad kan anbefale.